Halløj og velkommen til endnu en vlog. I dag der skal vi simpelthen til Legoland. Men først så skal vi ind og have morgenmad. Morgenmad. Og det er lige her i Billund, du. Yeah. Yeah. Kan jeg lave lige noget med hænderne? Så man kommer. Se her, de vi er på vej til Legoland nu, og vi har kørt i roadtrip-bilen i noget tid nu, og drenge, har vi ikke haft en lækker tur indtil videre? Selvfølgelig har vi det. Oh, vi har. Det har vi, mand. Total lækker tur. Total lækker tur. Men nu er det Legoland. Legoland. Ah, Albert. Ah. Er du sikker på, at det ikke er Legoland? Spas, forlystelser, guf. Ja. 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 Ja, drenge. Før tyven gør det. Haha, det gør vi aldrig. Jo, selvfølgelig gør vi det. Så har jeg fået den her YouTube-kanal, der hedder Albert Dyrlund. Albert, han gad ikke lave det mere. Eller faktisk, så ved jeg slet ikke, hvor Albert er henne lige nu. Men det her, det er vores roadtrip-bil. Albert! Hvad laver du? Vi er klar til Legoland, og hvis I kan se noget, så er der sket en forandring med mig. Jeg har taget paryk på og hætte. Og bøllehat, så jeg slet ikke kan blive genkendt. Drenge. Jeg hedder Bobby. Så laver jeg den her, når folk tror, det er mig. Hej, jeg hedder Bobby. Ja. Jamen. Hvor har vi sæt dig ned. Jeg revnede søst i min bukser. Revnede dine bukser? Jeg revnede her. Hvor? Ej, hvor ærgerligt. Fuck, hvor er det dumt. Så er der bare prinsesseby, du. Hvad, Ras? Ej, jeg er vild med det. Albert, hvor bor du? Hvor bor du? Jeg bor der. Rask, han bor simpelthen lige derinde. Det er et lækkert hus. God drenge, hvor mange år er det siden I sidst har været i Legoland? Det ved jeg ikke. Det er mange rigtig år siden. Mange år siden. Eller jeg har været her, jeg har været 8 gange eller sådan noget, men det var mere, der var mindre. Vi var altid i Legoland. Og så var vi på hoteller og alt muligt. Det var fandme grineren. På Legolands kørekort. Åh, drenge, det skal vi også. Vi skal have kørekort senere til Legoland. Kalle har kørekort med Rask, vi mangler jo. Ja, vi gør. Så er der lufthavn i Lego-klodser, du. Hvornår flyver det, Albert? Flyver aldrig. Flyver nu? Flot, flot Lego-by, du. Prøv at kigge her. Det er gammel mølle i ægte Lego-klodser, mand. Hvad synes du der? Krille? Nej, Albert. Kan vi ikke? Albert. Nu går vi med Rask, ikke? Prøv at, det er ikke Rask, der guide, det er mig. Her der har vi kirke, og her der har vi simpelthen Amsterdam, og her der har vi simpelthen billetsal. Og så her der er medarbejder-rabat, du. Medarbejder-rabat. Har du det? Medarbejder-rabat. Har du det? Jeg får medarbejder-rabat. Jeg ved ikke, om du får medarbejder-rabat. Det er Indiana Jones. Star Wars. Drenge, nu har jeg altså gået rundt med det her tøj i noget tid nu, og hold kæft, hvor bliver det varmt, mand. Der er jo ikke nogen fans her. Der er jo ikke nogen, der kommer til at genkende mig. Eksperimentet fejlede. Der sker ikke noget. Drenge, jeg tror også, jeg tager lortet af. Okay. Men det kan være, vi kan prank nogen senere. Ja, drenge. Hvor er det gutter? Er det fedt i Legoland? Ja. Albert, hvad er det grund til, at vi er kommet i dag? Ninjago. Så skal vi i Ninjago-land. Dan, dan, dan. Kom her, børn. Drengene, mand. Og vi hygger med sensei. Hej. Hej. Ligger I det der på YouTube? Ja, skal du med? Ja. Hej. Min kæreste er Karla. Det er et rigtig flot vandfald med trommer i baggrunden. Er det ikke rigtigt, det er flot? Det er vildt flot. Det er vildt flot. Det er det flotteste, vi nogensinde har set. Er det ikke rigtig flot? Det er rigtig, rigtig fint. Nu skal vi til det. Vi skal afprøve Legoland. Vi skal teste deres vildeste forlystelse. Ej, det er bare sådan en lille lortevogn, der kører rundt. Men nu skal vi prøve. Der er lang kø, så vi kommer nok til at stå her i 5 minutter. Men sådan er det. Så er det nu, du. Ja. Så. Sidder vi godt, gutter? Ja, vi sidder fucking godt. På en skala fra 1 til 10, hvor godt sidder de? 2. Det går stærkt. Det er den vildeste, de har i Legoland, det her. Ja. Hej, hej, Legoland. Det er fucking lækkert, det der. Er det ikke, Kalle? Ja, det er lidt for vildt. Jeg siger bare, at det går alt for stærkt. Det går så stærkt, du! Tak for den gode tur. Tur, du. Der er bare nogen, der har taget billedet her, du. Would you like to take a picture for me? You can just hold it in. What did you? Is it good? Yes. Thank you. It touched it. Ja, den er der. Tak for det. Det er sgu da bare pigerne, der får is her. Er der is, piger? Ja, hej. Det her, det er mine veninder fra Aarhus. Hvad så, piger, ser I mine videoer? Ja.
Ej, hvor nice. Hej. Pia, I bliver nødt til at sige noget sjovt. Kan I ikke lige sige flødeis? Flødeis. Ja. Flødeis. Flødeis, drenge. Flødeis. Ja, det er godt. Nu skal vi ind og prøve noget uhyggeligt. Vi skal ind og prøve noget uhyggeligt i Haunted House. Hvorfor? Hvad siger du? Nej. Hej! Er ikke nogen flækker? Nu skal vi ind og prøve noget. De måler sig. Okay, høj nok. Det er cowboy, John. Hvor skal vi hen bagefter? Vi skal derhen. 30 millioner Lego-klodser venter på dig. Albert, der er også 60 millioner. Jeg mener 60 millioner. Er I klar? Kommer Brian? Hvor Brian er det? Kom så. Det er kommer Brian. Tak for det, Brian. Så er vi klar nu. Fuck, det er mørkt. Der er gang inden herinde, du. Kalle, hvad laver du? Er det ikke? Man kan ikke finde rundt i det her. Det er sgu da rask. Hvad laver du, rask? Hold kæft, det var det mest uhyggelige, jeg nogensinde har prøvet. Ja, men fuck, mand. Aldrig prøvet noget mere uhyggeligt. Albert 6. Uhyggeligt. Albert. Skal vi ikke sove sammen i nat, fordi jeg er rask? Tror jeg ikke, jeg er vant. Jeg er noget mere rask. Må vi få taget et billede? Ja, selvfølgelig må I da det. Så er jeg på den igen. Gutterne, de er simpelthen skrevet, fordi at den her basse, den skal have strøm, så jeg kan fylde til jer. Så jeg sidder her ved en anden. Det er en campingvogn, eller I ved ikke, hvad det er. Og så oplader jeg, men jeg kan fylde mig igen om lidt. Jeg sidder her stadig, og der kommer rigtig mange, der er ved at billede hele tiden nu, når de kommer til gutter. Hej, drenge. Hej. Vi har det lækkert i... Legoland. Ja. Yeah. Hej, drenge. Hej, det er Albert. Ja, det er mig, dreng. Hvad så? Så er der lige venner. Hej, jeg fandt drengene, mand. Kæft, de var blevet væk. Men endelig fandt den. Og jeg leger Hannah Montana igen, som I kan se. Haha. Adventureland. Vi går i junglen, du. Ja. Yeah. Ej, prøv at... Grunden til, at jeg faktisk har alt det her på, det er fordi mig og drengene, vi gerne vil have en hyggetur. Og det er ikke fordi, at vi ikke gider at få taget fanbilleder med jer eller noget. Jeg elsker det, altså jeg elsker det. Men nogle gange kan det godt bare blive lidt voldsomt, når der kommer 20 unger over og vil have billeder, og man står... når man også gerne vil snakke med drengene. Ellers får vi slet ikke lov til at gå for os selv og gå og bare prøve at forlyste sig. Fordi vi er også bare tre drenge, der bare vil hygge og have det fedt i Legoland, mand. Fuldstændig. Så det er derfor, venner. Og I skal bare vide, det er ikke noget negativt eller noget. Eller Albert han er mega arrogant, fordi han gør det der. Venner, prøv at jeg tror også, I vil have det på samme måde. Men selvfølgelig, altså stadig kom over og få taget billede, hvis det er det, I vil. Hvad? Satans. Så blev jeg opdaget. Er det Albert? Ja, det er. Ej, de kunne se, det var mig, mand. Satans. Øv, det hjælper ikke en skid. Kan I så ikke se, at jeg har taget forklædning på? Hvor er Anton? Anton, han er på YouTube. Hvad siger? YouTubers må ikke komme ind. Du kan komme ind. Ej, han kunne også se det. Ej, må jeg ikke det? Er jeg ikke høj nok? Skal vi lige måle i maven? Det er maven, okay, det er maven. Kom med maven. Det skal være 1,30. Nej, du skal spise noget mere is. Prøv at høre, det fejler helt det her. Alle kan se, det er mig. Jeg er åbenbart så speciel. Ja, ja, ja. Det er slet ikke Hannah Montana-agtigt, det her. Ja. Kan I se der? Der er nogle tøser, der har genkendt mig. Hold i. Det fejler totalt. Den holder altså ikke, den her drenge. Nej. Folk kan ikke genkende mig. Folk kan slet ikke se, hvem jeg er. Vi er klar til den, baby. Hvor er det fedt, dreng, hva'? Så skal vi til den. Dreng, glæder I jer? Du glæder dig også? Ja. Hallo, vi ser kameraet. Ja. Du må ikke kamera. Nej, hvorfor? Nej, men det må du ikke. Jeg er sikker, det må du ikke. Okay. Jeg tager kameraet nu. Okay. Du er mit. Den er rekorder nu. Okay. Vi har hijacket Alberts kamera, fordi han må ikke have det med ud. Styrer hele lortet her. Og man må ikke bande. Albert, du må ikke have kamera med under turen, det ved du godt. Hvor gik din sidste video? Har I filmet? Ja, jeg har filmet. Ej. Ved I hvad, det var en så god tur, venner. Vi ses. Vi ses. Vi får lige taget billeder med nogle fans. Tak. Så lidt. Nej, nej. Det er mig. Undskyld. Kan du se, hvem jeg er? Nej. Er du sikker? Prøv at kigge. Kan du se, hvem jeg er? Nej. Så prøv at vente. Ta-da! Ah, det er dig. Kan du se det? Ja. Hvem er jeg? Hvem er jeg? Jeg Nå. Jeg er sikker på, at det er dig. Hvem tror du, det er? Det er svært at lege Hannah Montana, men så er det på med på ryggen igen.
kæreste, den kan genkende mig, den der. Ej. Vi kigger på pingviner, du. Så får vi lækker mad hos Stine. Husk, du har filmet min feltkode, hvis jeg ikke glemte. Nå, skal jeg lige filme? Tak for mad, Stine. Vi ses, Stine. Det er godt, det der rask. Totalt lækkert, man. Mmm. Hvad er det der? Det er bare lige maden der. Hej. Det ved ikke, om du er alt. Så er der pizza med pomfritter på lige. Sæt den alvor, ja. Hvad laver du, Rask? Jamen, det er lige, folk kender mig, det er det. Du ser dum ud. Rask har taget... Hej, drenge. Hey. Hvordan kunne I genkende, det var mig, mand? Jeg har jo paryk på, drenge. Vil I have den her? Paryk, vel? Jo. Hva, hvad siger du? Prøv lige at tage den på. Den er fed, var? Ja. Det er Albert Dyrlunds paryk, drenge. Men hallo, vil I købe den? 50 kroner. Hvad? 200 kroner. Ja. 1.000. Ja. 2.000. Selvfølgelig. Okay, der. Første, anden, tredje. Yes, den er solgt, drenge. Ved du hvad? Ja. Så er der lige paryk til dig der. Albert, må vi ikke også få den autograf? Jo, selvfølgelig, drenge. Sådan, gutter. For drenge, I får ikke paryken alligevel, men er vi glade? Ja. Yeah. Can I get a selfie? Ja, ja, selvfølgelig, mand. Where are you from? I'm from Mexico. Okay, der er en mexikansk, eller ja, fan her. Ej, hvor nice, mand. Undskyld, undskyld. Kan du se, hvem jeg er? Nej. Okay, er du sikker? Ja. Tada, hvad med nu? Nej. Nå. Klokken den er blevet 6, og Legoland de lukker simpelthen. Så nu skal vi til at hjem af. Men vi har haft en suveræn dag i Legoland. Det har været perfekt, det var dejligt. Vi har prøvet en masse spændende ting og mødt så dejlige mennesker. Det lukker, det slukker, alt er fedt. Vi skal til Aarhus nu, der kommer ind til video fra. Og ved hvad, så siger vi bare farvel. Vi skal på roadtrip og hygge. Husk at følge mig på Instagram, Albert Dyrlund, Snapchat, Albert Dyr. Og så ses vi i næste vlog. Vi ses, drenge. Hej. Hej.